Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille Fortnite, og jeg tænker bare, at vi starter nu. Vi... Sæson 2... Champions... Og nu starter vi. Så starter vi... Og jeg håber, at vi kan være gode og måske vinde. Det ved man ikke. Hvor lang tid kan det lige tage det her? Altså, kom nu. Okay. Ej, du skal ikke tage den. Det er min. Nej, nu har jeg en shotgun. Jeg tror, den her, den er bedst. Hvad har en skader mest? Okay, jeg tager lige ham der. Jeg skal lige vide, hvad for en der er bedst. Kan du ikke stå stille? Vent, hvad? Ej, hvad? Den her, den reloader rigtig hurtigt og skader rigtig meget. Den reloader også hurtigt. Hvor skal vi dog lande? Det tænker jeg jo bare, vi lander cirka... Jeg tænker bare, vi... Bare ud. Jeg skal bare ud. Jeg tænker, vi lander her. Og folk, de har jo sikkert landet. Ja, der er en derovre i hvert fald. Han ved jeg i hvert fald, hvor er. Der er to, jeg ved, der lander her. Det er jo, hvad der ved. Hvorfor kan jeg ikke få sådan nogle ordentlige våben? Men der er i hvert fald to, som jeg ved. Hej, der er jeg her. Jeg ved faktisk ikke, om det her det er sådan en rigtig våben, man jeg faktisk bruger. Shit. Hvorfor får jeg kun sådan nogle dårlige våben? Hun var eddermame god, hende der. Men var det en helt... Var der en anden, der skudte mig? Nå, det var... Okay, det var hende der dræbte mig. Det var i hvert fald en dårlig runde. Men hun har også et godt våben. Det er også et godt våben. Og den der, den havde jeg. Hvorfor brugte jeg ikke bare den? Hvorfor brugte jeg ikke bare den? Åh, der er en deroppe også. Så er der næste runde. Okay, så tager jeg lige en shotgun og alt muligt. Et eller andet. Bare noget. Så tager jeg lige den her og lige... det var tæt på. Ja, det her, det er den bedste måde. Sådan der.
172. Ej, tæt på. Nej, kan du? Ej. Kom nu. Ej, den har ikke mere flere skud. Og så skal den også reload. Ej. Nå, nu er der ikke mere tid. Hvor skal jeg dog lande? Tænker jeg lander her. Okay, der er en kilometer derfra til her. Der tænker jeg lander her. Udfra. Det ser meget voldsomt ud. Så derfor gør jeg det her. Jeg tror faktisk... Ej, jeg rammer jorden inden. Og så skal jeg svømme nede omkring det sidste stykke. Det var ikke så godt. Nu gør jeg sådan her et hop. Nej, det kunne man ikke. Nej, det tænkte jeg ellers, man kunne. Jeg har heller ikke spillet Fortnite i så lang tid, har jeg heller ikke. Hvorfor kan man heller ikke svømme ordentligt? Man svømmer jo ikke sådan her. Jeg går i vandet. Jeg skal op så hurtigt som muligt. Så har jeg sådan en, og så har jeg en pistol og alt muligt. Ej, jeg skal... Hvorfor har jeg to af de samme? Åh, den er altid god. Der er sådan en der. Herover. Og en shotgun, den skifter jeg ud der. Og jeg skal ikke have en pistol. Det er meget vigtigt. Oh no. Er sådan en god? Jeg tænker jo ikke, det er godt. Fordi den prøver at dræbe mig. Åh, den er god, den der. Han kan ikke ramme mig. Nej, det var heldigt. Yes. Men hvorfor prøver han sidde og ramme mig? Er det ikke bare dumt? Han kan jo ikke ramme. Det har han lige bevist. Han er jo bare dum. Han er en morder. Er der ikke et eller andet, der bare kan sigte mega godt? Nej, hvorfor har jeg ikke sådan noget? Okay, jeg gør lige sådan her. Hurtigt. Nogle skud, og så har jeg også en shotgun, en auto-shotgun. Og det ved jeg ikke engang, hvad er, så det tager jeg. Og den her, den er i hvert fald bedre. Det ved jeg. Men det er den, der jeg ikke ved, hvad den der rare der. Og hvad er så langsom? Det var godt. Sådan en der. Skal jeg have. Ej, hvad laver jeg? Ej, sådan der. Nu har jeg næsten fuld liv. Så. Og jeg åbner begge. Godt. Okay, så er det bare afsted.
Nej, jeg synes bare, jeg så noget. Nu har jeg bare lyst til at kigge alt det. Sådan helt herover. Mega grundigt. Nå, der er i hvert fald ikke noget lige nu. Sekser. Kom nu. Det var til. Så tæt på. Autoshot, gør det. Gør det. Ja, den er bedre. Og så skal jeg også lige få noget. Jeg har alligevel nok. Og ja, bare det her. Jeg har jeg en langs, men der var jo også en herop. Med. Var det der lige? Okay. Men nu jeg skal i hvert fald have den her. Kom nu. Au, for satan. Og her. Nej! Nå, jeg tænker, vi slutter videoen af nu. Jeg håber, jeg nytte det, og vi sned det klokken 19. Altså, jeg har et mål. Altså, jeg lægger video ud klokken 11 og 15 og 19. Det er alle de tidspunkter på en dag, jeg lægger video ud. Men altså, i dag, der bliver det måske. Det blev ikke lige helt præcis, fordi jeg har lige kommet hjem fra sådan skole, og det ved I. Så jeg har ikke lige nået det, så det må jeg undskylde. Så der skal nok komme video kl. 19, det lover jeg. Så hej!